Jeg vil nu vise, hvordan vi har sat lysstaven fast inde i vognen. Vognen skilles ad ved at fjerne gummibussen i enderne. Hæld den af. Herefter kan man så trække toppen af. Inde i vognen kan vi se, at lysstaven den ligger heroppe på toppen, og vi vil mærke, at lysene de vender opad. Inde i taget der har vi for, at lyset kan reflekteres, der har vi så monteret stanhjul og husker at vende den blanke side nedad. Det giver en meget fin virkning. På lysstaven kan vi se, at dekoderen sidder herinde. Her der har vi en lille skrue, som vi kan bruge til at dæmpe lyset med. Så har vi udgang AUX 1, der sidder herovre. På den der har jeg sat en lille pære på. Sådan der kan vi se den. Det er en lille pære, der bliver brugt til lys på toilettet. Monteret her. På vognen der er der strømførende koblinger i begge sider. Og der er så en af vognene, nemlig den her, der er monteret med slæbesko. Det er cirka 165 for den. Vi kan se, at der er en enkelt vogn, der er monteret slutlys på. Det, slutlyset det er monteret på lysstaven her i enden. Jeg slår på færdigt ved levering. Og jeg har så monteret slutlysene ude i enden af vognen. De fire vogne er oprettet i togets materieldatabase, og vi ønsker nu at oprette et tog med de fire vogne. For at gøre det, vælger vi filer, og det er en dansk udgave af Windigipad 2016, så det hedder oprangering af tog. Vi vælger den her. Her kan vi se de forskellige tog, jeg har defineret. Og vi ser, at vi har tog her med en række 52 foran og fire vogne. Det er den, vi ønsker at benytte. For at lave tog, så tager man simpelthen og opretter en nyt linje hernede og trækker vogne og tog op hernede fra. Vi har altså i forvejen oprettet vores række 52 med de fire vogne, vi ønsker at benytte. Når vi så herude efterfølgende vælger 52'eren, så kan vi se, at vi har fået en lille ny knap heroppe med nogle vogne. Tilkoblede vogne står der. Den kan vi så klikke på. Og her ser vi så de fire vogne, vi har koblet på toget. Vi kan åbne dem en af gangen. Der havde vi så en første vogn og anden vogn og tredje vogn og fjerde vogn. Således. Vi kan så gå ind i hver enkelt vogn og ændre for eksempel CV-værdier. Det gør vi ved at klikke på Windigipad. Og vi kan gå ind og vælge programmere køretøjets dekoder. Sådan her. Her der kan vi så gå ind og vælge hvilken type det skal være. Det er en ESO dekoder. Og det er en indenbeleuchtung. Således. Den kan vi så vælge at overføre til materieldatabasen. Det her tilfælde, der har jeg gjort det, så vi vælger nej. Der er nogle grunddata, lokomotivadressen. Den skal så ændres fra, 100, fra nummer 3 til at være 165 på den første vogn. Og der er så en del andre CV-værdier, vi ønsker at stille. Vi ønsker og bruge neon-effekt i vognene. Og ud fra manualen kan vi så læse os frem til, at det betyder, at CV-værdi nummer 116 til 119 skal ændres fra nummer fra 15 til at være 85. Vi kan se her, vi ønsker ikke, at den skal være så skarp, så vi vil gerne sætte den her ned til at være en 12'er her. Så vil vi gerne bruge neon-effekten. Således. Og vi vil gerne have, at den skal komme ind med en tilfældig. Det vil sige, at nummer 85 vælger vi så. Det samme gør vi så for de andre grupper hernede, sætter den til 85. Herefter overfører vi så til lokomotivet på programmeringsbordet. Det gør vi så for alle vognene, og vi giver dem dog
fra nummer DC-værdi nummer 165 for den første vogn, 166, 67 og 68 for de fire vogne. Vi gemmer det ikke, fordi det er gjort på forhånd. Der er lidt tv-kok i det. Vi opretter nye symboler ved at klikke på knappen Symboler her. Så vælger vi Start symboleditoren sådan her. Og vi kan så vælge en ledig symbol, f.eks. det her. Vælger at redigere, så er det fremme. Så finder vi så en passende symbol at kopiere fra. Vi kan f.eks. tage symbol nummer 18. Sådan der. Det ønsker vi nu at ændre til symbol nummer 19. Vi vil have farven. Sådan der. Så har vi så symbol nummer 19. Og vi indsætter teksten. Kaldet for lys. Nummer 19. Sådan der. Gemmer det. Ændrer også teksten her. Lys nummer 19. Sådan her, og trykker på gem. Så har vi et nyt symbol. Vi skal nu for hver vogn definere symbolerne til at tænde og slukke lyset inde i vognene. Så vi vælger vores Windigable-knap, og vi vælger at redigere køretøjet. Kommer vi ind i den første vogn, og vi vælger materialdekoderen. Herinde, der kan vi se, at vi kan tænde og slukke lyset på toilettet, vi kan tænde og slukke lyset i alle kupéerne, eller vi kan tænde og slukke lyset i hver enkelt kupé enkeltvis. Til at tænde og slukke lyset i toilettet, der vælger vi så vores lys nummer 10, det er en af de nye knapper, eller en af de nye symboler, vi har valgt. Vælger vi her, og vi registrerer. Tænder og slukker lyset i alle kupéerne, vælger vi også en speciel. Vælger vi lys nummer 11 knappen, og vi registrerer den. De øvrige, der bruger vi bare lys nummer 1, 2, 3, 4. Dem ønsker vi ikke at styre individuelt i hele toget, så de får standardknappen. Det var den første vogn. Den anden vogn, det er så efter helt samme princip. Den får bare, på toilettet får lys nummer 12, nummer 13 for at tænde alle. Den her kunne vi jo så lige omdøbe til at hedde lys i toilet. Således, registrerer. Og gennem. Så har vi en vogn nummer 67, der ser vi, der har vi så også slutlys. Det er den eneste, der er slutlys. Der kunne være i alle sammen, men jeg valgte kun at lægge i den ene. Igen materialdekoder. Vi kan se, at vi har slutlys bag på denne vogn, som er F0. Ellers har vi igen toilet og bag. Her har vi så brugt knap nummer 14 og 15 til at være lys i toilettet, og til alle er lys nummer 15 for at tænde alle lysene i alle kupéerne. Således. Så har vi defineret hver enkelt knap til hver enkelt vogn. Det var det. Vi skal nu lave makroerne, der tænder og slukker lyset. For at gøre det, går vi op og vælger filer. Så vælger vi så lokomotiv makroeditoren. Og vi ind her. Når man laver en ny makro, trykker på ny. Man giver det navn. Herover kan vi så vælge. Der kan vi lave makroen, så den gælder for et enkelt lokomotiv, eller den kan gælde for lokomotiv ID nummer 0, det vil sige for alle lokomotiver. Det vil sige, at i virkeligheden kunne vi få lyset til at tænde og slukke i samtlige vogne på en gang på anlægget. Eller også kan vi vælge en tog makro, det vil sige for et tog, vi har oprangeret af et lokomotiv plus nogle vogne. Vi vælger tog makro. Jeg har så på forhånd lavet et par makroer. Vi har en her for række 52 for at tænde lyset og for at slukke lyset. Kommer vi over på billedet her. Når man starter, er der ikke nogen kommandoer her. Men vi vælger så specialfunktioner herover. Herover får vi så en liste over symboler. Vi kan så køre ned, og der kan vi jo så se. Her har vi så vores lys nummer 1, 2, 3, 4 samt de nye symboler, vi har lavet.
Vi kan se, det første, jeg ønsker, det er, at slutlyset bagved skal tændes. Den trækker altså ind for slutlys, trækker vi ind her. Og vi kan se, hvor mange sekunder skal der gå, før det sker. Næste linje. Det er så lys nummer 10. Det var toiletlyset på den første vogn. Trækker vi ind hernede fra. Trækker op her. Og vi kan vælge at så gå et halvt sekund. Og så fremdeles det lys nummer 11. Det var så lyset i alle kupéerne på den her vogn, der så tænder med neoneffekten. Og nummer 13, det var så lyset i toilettet på den anden vogn, og lyset på gangene, og så videre derned igennem. Så her der kan vi altså vælge, hvordan vi tænder lyset i de enkelte vogne. Det kan vi gøre, fordi vi har forskellige symboler på lyset i kupéer og i toiletter på de fire vogne. Og vi kan vælge, hvor lang tid der skal gå imellem handlingen sker. For at aktivere funktionen, det vil sige for at tænde lyset, så er det den første blok, der foregår i, for at slukke den anden blok. Den her makro, den gør det, at den tænder lyset, så det foregår her. Så gemmer vi makroen, og vi laver en ny makro, helt på samme måde, men bare for at slukke alle lysene. Så her, der kan vi se, der har vi så trukket symbolerne ned i den nederste blok. Og vi har et passende forsinkelse, sådan at togføreren kan nå igennem vognene og slukke lysene. Det hele foregår jo ikke på en gang. Således, så nu har vi så defineret vores to makroer til vores tog, række 52, for at tænde og slukke lyset. Gemmer. Således. Når vi så herefter vælger vores lokomotiv, så kan vi så se, at vi har en knap her, der afspiller makro. Og på denne knap har vi netop vores to makroer. Så vi kan jo prøve den. Og tænder den lyset. Den kan kun køre en af gangen, så hvis vi prøver igen, så får vi et brøl. Så den kører færdig, så kan vi slukke den igen. Så vi kan aktivere makroen her fra den her knap. Vi kan også sætte nogle specielle knapper hernede på, som aktiverer knappen. Vi kan gå ind og redigere lokomotivet. Så kan vi gå ind på materieldekoderen og gå ned og oprette et par nye med plusset her, oprette et par nye knapper. Disse knapper, de er af typen log makro. Der definerer vi så vores tænd makro, og vi definerer vores sluk makro. Således skal vi aktivere tænd sluk lyset i hele vognstammens vogne, bare ved at vælge den ene eller den anden af de her to knapper. Endelig kan vi så også aktivere vores makroer inden for profileditoren. Så hvis vi vælger filer, og vi vælger profileditor, så går vi ned og finder vores række 52. Således er vi det lokomotiv fremme, og vi kan se, når vi kører fra Hauptbahnhof på vogn 1 til Skyggebanegården, der kan vi så gå over og se på, hvilke handlinger der sker. Der kan vi se, der bliver netop tændt lyset i hele vognen. Det er den her knap, der bliver aktiveret. Og på samme måde kan vi så se, når vi kommer op fra Skyggebanegården op til Hovedbanegården. Der kan vi så se, at vi faktisk går ned og slukker lyset igen i alle vognene. Så altså makroerne kan kaldes fra profileditoren. På den måde kan vi så tænde og slukke lyset på en smart måde i hele toget.